Undskyld. Mig? Ja. Yes. Jeg bliver lige nødt til at snakke med dig. Med mig? Prøv at høre, jeg sidder lige og drikker min kaffe. Ja, undskyld. Ja. Ja. Jeg ved godt, det kommer som et chok. Men jeg har lige rejst mig frem til for at advare dig. Så du er en tidsrejsende, der kommer for at advare mig? Det bliver spændende. Jamen, jeg er altså fra fremtiden. Jeg er faktisk en af dine slægtninge. Okay. Og jeg er kommet for at advare dig om din fuldstændig forfærdelige holdninger til klimaforandringerne. Så du siger, at jeg er en legende i fremtiden, måske? Er det der, vi er ude i? Nej. Jeg er kommet og sige, at jeg har brug for, at du ændrer din adfærd. Okay. Ja. Så gør jeg det. Du forstår ikke, hvis ikke du ændrer dig, så har det katastrofale konsekvenser. Katastrofale for hvem? Altså? For mine fremtidige generationer måske? eller min mulighed for at vinde i lotto? Det er altså ikke for sjov, Morten. Det her... Du er ved at ødelægge planeten. Det er alvor. Men du kan nå at redde den, hvis bare du... Du er nødt til at forstå. Jeg har set byer falde, økosystemer kollapse. Alt det mest forfærdelige, du overhovedet kan forestille dig, har jeg set ske. Det er virkelighed. Det sker. Men du kan ændre det. Små ændringer i din dagligdag, det kan gøre den helt store forskel. Morten, du er nødt til at lytte til, hvad det er, jeg siger. Du er nøglen til at ændre det hele. Jeg ville ikke have taget den her risiko, hvis ikke det var fordi, jeg havde tænkt, at hvis jeg rejste tilbage i tiden, så kunne jeg advare dig. For det er alt afgørende, at du ændrer dig. Ja. Okay. Prøv at... Hvad siger vi, du har ret? Du er en fremtidig person, som kommer og advarer mig, og bla bla bla. Men hvad vil du have, jeg skal gøre? Altså, skal jeg plante træ? Eller droppe og købe juletræer om vinteren, så det kan være grønt og frodigt? Er det det? Hui. Nej. Koldt bade, eller? Nej, det er bare helt små ændringer i din hverdag, som det gør den store forskel. Hold nu op. Det gider ikke helt. Jeg sidder stille og roligt og læser, ikke? Og drikke min kaffe. Ikke? Men du kan gøre en forskel, hvis bare du lytter. Prøv her, hvis du ikke går, så jeg ringer til politiet. Nej. Jamen, så nemt er det. Så går jeg. Det var nok en rigtig god idé. Rigtig god. Så.